Hej alle sammen og velkommen tilbage til afsnit 2 af Kong Blåtand skal overtage verdensherredømmet. Sidste afsnit, der fik vi lige sluttet af med en lækker sejr. Det kostede os en enkelt mand, men altså, det er så hvad det er. Og lad os så lige se hvad det var vi så skulle her. Vi har huse nok til et par stykker mere. Og så skulle vi måske lige få opgraderet. Det gør ikke noget, at der ikke er nogen, der kan guide the ox. Fordi det der jo er selvfølgelig i det, vi skal have opgraderet. Nu har vi også nogle penge. Vi kunne måske godt lave chicken coops. Ja, det gør vi her. Og nu er vi gør det bare på dem alle sammen. Fordi lige om lidt koster os 100. Det går nok. Det kan jeg godt leve med. Selvfølgelig er problemet lidt, at vi ikke har nogen til at bære tingene. Men vi kunne selvfølgelig bare tage et tog ud der. Så har vi til at bære the ox. Nå, og hvad er så planen mere? Hvor er det hen? Jeg er ved at bygge. Er det her? Åh ja, sådan på en chicken coop. Og så kunne det være, at vi skulle lave et par lidt større plots her. Måske også lige overkant. Eller hvad? Så vi kan få nogle vegetables. No. Ja, hvad gør vi? Det er i hvert fald den vej der. Step right up and sample. Come on. Hvis vi laver sådan der, så kan det der være 2 grøntsagshaver. Hvad er det, der sker med vores timberproduktion? Jeg vil lige få lidt Speedy Gonzales på. Så fik vi en Burgett Plot 2. Se, så har vi lige om lidt, så leveler vi op til Small Village.
fire hazard. Kan man se det? Nej. New family. Nå, men altså spørgsmålet er, om vi skal lave vegetables hernede eller heroppe. Men vores granary er selvfølgelig der. Så det kunne være meget cool at lave den her. Medmindre vi laver sådan et dedikeret vegetable område hernede. Men det kunne selvfølgelig også være, at vi skulle bygge en trading post. Giver det mening? Det kunne vi jo godt. We can do so. Fordi så kunne vi jo unlock herover og så komme til den der, fordi så kan vi handle rigtig billigt. Jeg ved godt, at det er måske ikke lige planen i forhold til den der, den her double amount. Den vil jeg også gerne have, men jeg vil også gerne kunne handle billigt. Sådan der. Der har vi i hvert fald ikke flere burger plots. Det kunne måske være, at vi så skulle gøre det. Hvad er det? Jeg er ikke sikker på, at jeg helt forstår konceptet her. Vi gør sådan der. Og så sådan der. Så kan det være grøntsagshaver. Det tror jeg bliver meget godt. There we go. Havde jeg ikke sat den til at opgradere 2? Ja, det havde jeg måske ikke nok. Yeah. Jeg har en idé om, at så lige starte den her på 28, så kan de hoppe hernede. Og når de så er dernede, så kan vi hele tiden opbygge et lager af en masse timber. Er der nogen herinde? Is anyone here? Vi har 15. Mhm. Men der må også være noget forester her. Sådan der. Så kan vi måske sætte, nu vi har et par ekstra. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig, at de der ikke har en stall. Og hvor er min firewood? Er det ham hernede? Han skal heller ikke have en. Og vi har... Betyder det, der er en herinde? En. Oh. Vi lige holder øje med, at vi ikke mister alle vores penge. Firewood. Er der nogen af de her, der er abandoned?
se. Fordi så har vi styr på dem der. Så kan vi godt have en hunter mere. Og ham der. De må godt være der. Så kunne det være, at vi skulle get some iron production going. Iron ski. Jeg ved ikke, om man skal lægge dem hele vejen henover. Gør det bare. Summer is coming soon. Stadig ikke nogen, der har flyttet derind. Og hvor var ham der ruleren sighted hen? Der. Okay, ja nok. Så bygget, så kan vi også lave industry. Vi skal have lavet bloomery. Og han skal firewood. Vi laver den her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Jeg har i hvert fald ikke soldater til at gøre noget ved det. Så det må blive som det er. Nå ja, den her. Ellers så kan de aldrig koste mere end 25. Hvilket er ret idealt. Og så ved jeg ikke, om man skal have en hitching post. Skal man sætte den. Ja, prøv at se, mand. Det kører også. Og den her, den kan så også lige blive en vegetable garden. Fordi der er noget, de skal have okay meget plads for at kan... Hvad siger det? Fuel. Clothing. Jeg ved ikke, hvor meget height vi har. Ikke noget. Til gengæld har en masse af læder. Måske skal ham der ikke have en stål. Måske skulle ham der bare til at blive leather paints. Jeg er lidt i tvivl om man kan... Okay. Det er godt. Vi kan arbejde der. Og den her så også. Den må tage imod det der. Er det ikke det? Og hvad så? Hvad er den her god i gang med her? Gathering. Okay. Mining pit. Det er jo ikke meget rich deposit, kan man sige. Hvor blev den der blooming?
Og hvad skal vi så i næste? Det kan ikke tage så lang tid, hva'? Den der. Fordi så har vi allerede det næste, og så kan vi begynde at lave... hvad hedder sådan noget? Billig trade. Hvilket bliver en game changer. Hvis du spørger mig. Og det gjorde du ikke. Men jeg spurgte så heller ikke jer, kan man sige. Hvorfor er det, at de sætter fart ned hele tiden? Den skal bare blive færdig, mand. Okay, hvor er min... Begynder vi lige at tage alt det her fra. Det eneste, det må have, det er jern, iron og firewood. Nu har jeg ikke så mange flere folk, men de skal ud og skaffe noget træ hurtigt. Okay, han har allerede lavet 4. He already made 4, man. Og så når jeg får opgraderet dem her, så kan jeg lave en Burgets plot. Hvorhen? Hvad var det for en, jeg lavede? Var det den her? Lad os lige få overblik over, hvad man kan tjene mange penge på. Det kunne man faktisk sælge, det der. Okay, fair nok. Tools kan man sælge for 6. Og for hver ene iron kan man lave 1 tool. Og dem der, de kræver kun planker. Skal jeg jo bare have lavet en... Er der nogen af dem, der er ved at blive opgraderet af de to der? Okay, de koster det der. Det er helt herovre. Se om vi kan fange den vej her. Okay. Har vi styr på det egentlig? Ja. Så... Her der ligger jo ikke rigtig noget nu. Der ligger lidt supplies. Det kan være, vi skulle... Skal de ligge den vej? Eller skal vi lægge dem? Sådan.
Fordi vi skal have nogle flere mennesker til at bo hos os. Fordi vi... Og det er fordi vi mangler folk til at slæve træstammer. Okay. Der er ikke nogen der. Betyder det, at den har hentet nogen derovre? Ja. Allow forage hot workers to grow. Grow. Betyder det den der bandit camp, der den forsvandt? Nej. Du så ikke gather the troops. Tror jeg vi gør. Fordi vi kan lige så godt få lidt mining pit. Og hvad vil de sælge? De skal ikke sælge noget. Men det er selvfølgelig problematisk, at de ikke kan komme af med det. Og ham her, han var blevet... Ja, det betyder selvfølgelig, at de ryger. Væk med dig. Nå. En mindre der. En der. Okay, det hjælper ikke noget. Okay, fair nok. Hvad kan man her? Kan man claime det her? Nej. Nå. Videre. Okay. Det kan være, det er fordi, at mine mænd er hernede, at det går lidt slow. Kartons plus multiple goods. Okay. Det er fint. Hvorfor en er blevet færdig nu? Ham her Fletcher. Hvad har vi? Jo. Not good. Not good. Lad os lige lægge en der. Der må snart komme nogle nye. Highest priority, man. Very high. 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 Hvor bliver soldaters? De er trætte. Det er også fair nok. Det kan jeg godt forstå. Okay, kom så. Prøv lige genopbygge jeres effectiveness. Hvis vi smækker dem herover, kommer de så? Ikke endnu. Ikke endnu? Oh no! Oh no! Okay. Kan man gøre noget? Give ground. Okay. Og så imens så får det... Okay. Alright. Vi skal bare mod busken, mand. Kom nu.
Hvorfor kommer de ikke? Nu kommer de. Nå. De kommer slet ikke. Er det så fordi, at ham der den anden der har smadret dem, eller hvad? Jo, nu skal vi jo tænke os om. Fordi vi kan sende det tilbage til byen. Eller vi kan beholde det selv. Og jeg mener, når man beholder det selv, sender det til byen. Er det ikke det, vi gør? Vi er flinke. Vi er blåtand. Vi kan altid komme til at tjene penge. Jeg skal lige have et overblik over. Altså er det ikke det vi gør, fordi vi skal have folk til at flytte ind, og så det her op, det kræver vist det til når man på et tidspunkt skal claime et new territory, så skal man vist have nogle penge til at kunne betale et nyt settlement. Enemy has been spotted. Okay. Hvorhen? Der. Og der. Oh no. Måske godt bare stoppe. Kan de så nå at få lidt effectiveness op? Og hvad siger I? Vil I løbe hjem? I'm in doubt. Men på den anden side, når nu vi er her, så er det jo dumt ikke at lige... Oh no. Oh no. Vi gør det. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. 19. Fight. Okay. Det kostede 1, 2, 3. Okay. Vi mistede 3. Så vi dem selv. Lad os komme hjem, mand. Med dem der. Og så den her. Se, så kan vi sige remove. Og så kan vi både købe og sælge. Men så kunne det også være, at vi kunne få smidt en hernede. Altså, hvad laver... Okay, nu får dem derovre. Vi skal ikke have de der. I don't need those. I need spears. Nej, den der. Fordi så er det 1 til 1, og så kan vi sælge dem, og så kan vi få opbygget en vis kapital. Capitalos. Hvor er de der mates hen? Er de bare ved at løbe tør for en Powerade her? Godt lige samle hurtigere. Jule er stadig et kæmpe problem. Måske skulle du så ikke samle der. Måske skulle du så bare se at komme herop. Are you home? Væk. Hjem og arbejde på gården. Let's get to it.
Okay, det var lort. Where do we put these? Hernede? Okay, vi starter med det. Ikke nogen der. Og så kunne vi jo godt nu her og sige trade. Og sælge dem her. Okay, vi kan også... Okay. Sidearms koster 2. 1 og 1. Jeg lige have lavet noget mere tøj. Tøj. Der er ikke noget der. De skal ikke have plads. De kan bare gå derhen. Jo, hvorfor er fuel så low, man? What's up? What's up with this? Men det, altså, det forstår jeg ikke. Det står jo her. Ja, okay. Så gør vi sådan der. Er det fordi, der ikke er nok? Food. Food. Der er der masser. I kan da bare gå ind og købe der, hvor der er, mand. Ej. Okay. Og hvad siger den her? Det var ikke det, jeg ville. Jeg skal bruge 2 mere, og så 3. Men jeg kan jo ikke lave opgradere den, kan jeg det? Requirements not met. Hvad skal den her lave? Okay. Han laver det der. Jeg skal ikke helt sikker på, jeg fatter, hvad der foregår. Nå, men jeg synes i hvert fald, vi skal establish. Og så... Har vi også den her? Nej, okay. Man kan sætte iron slabs. Man kan også sætte det der. Hvor er mine tools? Jeg kan også sælge nogle bær. Jeg ved ikke, om det er smart her. Planker. Tools. De giver 6. Så hvis vi nu siger eksportere, jeg vil bare have 20 i surplus. Betyder det så ikke, at så kan jeg sælge 14? Warbows. Eksportere. Hvis jeg har 20 på lager. Så kan jeg make some money. Den her kunne jeg også måske sagt sige export. Jeg vil gerne bare have... Ja. Hvis jeg så køber en hest, hvad så? Kan man så assign den her til? Permanent livestock. Er det smart, det vi gør nu? Det tror jeg.
Så ser vi lige, om vi begynder at tjene nogle penge. Fordi hvis det så går helt galt. Se. Oh. Hvad, har jeg fået min hest, eller hvad? Livestock. Brintlin. Hvad er der her i? Livestock. Okay. Jamen er det ikke ved at være det? Det var endnu et par år gået, tror jeg. Og vi har... egentlig... Fuel er selvfølgelig stadig lidt spøjst. Jeg er faktisk lidt i tvivl med det der guldrødsfidus der. Hvad det gav, fordi jeg synes ikke rigtig, at jeg har nogen guldrødder. Fuel store. Okay. Ja, det er simpelthen... Yes, men okay. Så langt, så godt. Vi kom lige lidt videre med det her. Vi kan låse det der op. Det er super. Så må vi se i næste afsnit, om vi kan komme lidt videre. Jeg tænker, at vi skal have sat gang i noget produktion af det her clay halløj hernede. Men fedt, I ser med. Like og subscribe, og så ses vi i næste afsnit.